Så, det næste nummer er Sofia. Nummer 3, det synes jeg så taler, synes jeg. Det var godt, Amy Winehouse. Det var de forsikker. Det er en dom med mig oppe andre drøm, det er. Der er plads for en tekniker, der drøm, det er. Ja, det er altid til det, jeg skal komme. Det er det, synes jeg selv. Så, schau mal, Sofia, hvad synes du rigtig er. Men det er ikke stopp, gør. Klipp. She's going up about something that you said. Yeah, she doesn't get your humor like I do. I'm in my room, it's so difficult to stay the night. I'm listening to the kind of music she doesn't like. And she'll never know your story like I do. But she wears short skirts, I wear t-shirts. Wir werden sicher einiges von dir noch hören. Das ist gut, oder? Danke.